Ja, der var lige... Men det var en første flybar. Ja. Det var også den første torske havn. Okay. Nå, jeg har godt set, at I har skrevet om det. Ja. Jeg tror, den her er lidt bedre. De har også lavet en merge om den ude i Christ. Hallo, den er altså ikke helt lille, den her, tror jeg. Eller nettet, det er langt nok. Ui, hold da kæft. Den er ikke lille, den her, gutter. Vi kan folde det helt ud, faktisk. Hernede også. Yes, sådan der. Kæft, en fighter skulle da okay længe. Okay, man. Ja, den går helt ind under her. Ui, der er lidt der, hva'? Ui. Oh, it's a nice one. Kæft, den er fed. Let's go. Nice, bro. Lækkert fed. Cannibal chat. Let's go. Oh, nice. Jeg tror du rundt igen. Ja. Ui. Ui, jeg har også. Hvad så? Nej. Ej, vi går og har triple. Ej, det var det småfisk, ikke, men... Jeg tror, at din den er lidt større. Ja, det er det baby. Der kom lige sådan en move der. Sindssygt. Ja, din er lidt større der. Lille torsk. On the cannibal shot. Åh, det er jo på sikker din jo. Der er også lidt græs i den der. Boom.
go.